Der koster 40 kr. Vores koster 4. Vi kan præcis det samme. Hver gang du bruger det. Som Ahmed har gjort det. Nu skal der planlægges og tages højt for mange ting. Men... Jo, vi skal engang. Vi har opgørt, ikke? Så vi kan... Vi bruger det sådan til noget. Ja, det får vi jo her. Men det vi også har lagt ud i køkkenet. Det er så Thank you.